Hej, jeg hedder Christina Kjeldsmark. Jeg er kunstner, og jeg er ved at færdiggøre en række malerier til en stor udstilling på Jerm Kunstgalleri, som løber af stablen fra den 11. marts. Udstillingen hedder Lysere Dage, og det er også lige nøjagtigt det, vi går i møde nu, med foråret, med lyset og med farverne, og alt det er i min kunst.